Velkommen til. Viser lige hurtigt to ting. 4. Som sagt, så har mine forældre lavet en adventskalender til mig. Jeg tænker, vi skal have åbnet den allerførste dag. I dag er den tredje, sjovt nok, fordi at, det er den første advent. Men ja, lad os prøve at se, hvad der gemmer sig i denne her. Jeg tror, det er en bog. Det ligner lidt. Så der lige får man en hytteost med her. Ej, sjovt. Jeg kan allerede se, hvad det er nu. Det er faktisk genialt, det her. Prøv lige at se det her. En Chili Claus-bog. Det passer seriøst pissegodt til den her kalender her, eller til mine blogs i princippet. Fordi det var, altså i næsten alle år har vi spist chilikuglerne. Men ja, det her det er sådan en dyrk din egen chili, de forskellige arter, dem for øverste hylde. Der er alle mulige 25 lækre opskrifter også åbenbart. Det er sgu da en god gave. Den skal jeg lige have kigget i på et tidspunkt. Men ja, velkommen til. Det er faktisk sjovt nok, apropos mine forældre, så tager vi der hjem i dag. Det skal nok blive mega hyggeligt, og som jeg kan se, ja, det kan jeg ikke endnu, men det kan I nu. Der er en lille løg. Og jeg har lige siddet og klippet lidt, og faktisk uploadet den video på Spillian-kanalen, min advents blog, eller ikke blog derhen, men min advents-video derhenne. Hvorfor gør jeg det? Jeg skal lige til at sige noget. Vi ses bare lige om lidt, fordi at vi skal lige pakke nogle tasker, og vi skal lige gøre os klar til at komme hjem til holdstedet. Hold kæft, vi er blege. Det er color grading, bare roligt smukke. Det bliver ikke... Der er ikke... Men ser vi ikke det sådan ud? Nej, overhovedet ikke. Det er fordi, at Amanda, hun tror, at hele klippet ser sådan her ud. Det gør det ikke. Det er fordi, jeg har lagt farve på sådan. Så er vi ikke så blege her? Nej, så blege er vi ikke. Okay, så ligner vi virkelig nogle forældre, der ikke kommer ud. Ja. Jeg er jo ikke den eneste, der har fået pakkekalender, som I ved. Eller adventskalender. Hvem har ellers smuk? Det har jeg og Leica. Ja, skal vi starte med din? Ja. Yes. Det er ASMR, det her. Jeg tror, det er nummer 1. Lad os se, hvad det er. Hvad tror vi, det er? Jeg tror, det er noget... Det er tungt, faktisk. Ej, hvad er det? Hvad er det? What? Ja. Ej. Batterier. Man kan overhovedet ikke se, hvad vi laver lige nu. Nej, batterier. Dem kan vi rigtig godt lide. Vi elsker lys. Og jeg har rigtig mange, det har vi. Vi har rigtig mange fyrfadsstager, ikke også? Ja. Og dem er vi glade for, ikke også? Vi er faktisk ret glade for dem. Ja, det er vi rigtig glade for. Nej! Det er en fyrfadsdag! Det er en fyrfads. Den er grøn. Vi kan se, jeg elsker grøn. Ja, den er meget fed. Ja. Ja. Sådan en stor en. Vi har ikke engang en stor en, faktisk. Vi har ikke nogen stor en. Nej. Den er meget fed. Den er mega fed. Leicas pose er faktisk ikke så tung. Nej. Jeg kan allerede se nummer 1 her. Den er der. Der var det lyder, det lyder som en rangle, måske. Okay, her. Spændende. 3, 2, 1. Nå, det, ej, vi mangler faktisk sådan en. Cute. Hvad er det? Det er sådan en bide-ting, er det ikke? Det kan bide i, jo. Sensory. Det har vi da virkelig mange af. Nå, okay. Cute, egentlig. Ja, også fordi den er sådan en matte farver, det er lækkert. Og lyd, og hun kan sidde selv og holde fast i det her. Den er mega nice. Også fordi hun selv kan få fat i den. Ja, ej, det er sgu da sådan noget måne og planet noget smuk. Ah. Det har vi først lagt mærke til nu. Ja, der er da en raket der. Ja, og måne. Ej, den er mega sød. Og den er faktisk mega fed. Ja. Hej alle sammen. Okay, vi er totalt snedt inden her, eller hvad man siger, som I kan se, ligesom i sidste video. Fuldkommen snedt til. Men ja, Amanda, hun er lige i gang med at gøre Leica klar. Og så er jeg lige i gang med at varme bilen op her, fordi at, vi har jo ikke nogen garage eller noget som helst. Fordi garagen gør jo ligesom, at der ikke kommer sne på bilen og frost og alt det der, for den lige står lidt hygge varme, eller hvad man siger. Heldigvis så har vi denne her. Oh. Heldigvis har vi denne her, og det gør simpelthen, at det er sådan noget el på ruden, eller hvad man siger. I kan se her, stille og roligt, at tingene begynder sådan at stille og roligt at melde. Ui, okay, det kunne man se meget der. Det gav bare lige sådan en stor hak. Nej, hvad fanden, det skulle da et hak i ruden. Okay. Lige meget hvad, så skulle vi nok have ventet på det her alligevel, men en anden ting, det er, at det tager lige lidt længere tid, når vi har et barn også, og ligesom at skulle ud af døren. Også fordi hun blev lige ked af det, inden vi skulle til at ud af døren faktisk, så nu skal vi lige vente lidt på, at hun bliver klar igen. Og det er jo bare sådan, det er. Lige meget hvad, så kommer vi afsted, men det er ikke også at styre tidspunktet mere, det er sgu Leica. Jeg ved heller ikke, om I har lagt mærke til det, men det er faktisk også et nyt kamera, vi bruger lige nu. Det er noget, Amanda og mig, vi har købt, fordi at vi synes bare, at det her det var mega fedt, fordi prøv at se det her. Hello. Holy shit. Og der føles også en lille mikrofon med her. Men ja, det her, det kan se selvfølgelig ens ansigt. Det er så sindssygt. Og så har den bare mega god stabilitet også, men det er også lidt sjovt, at jeg har faktisk sådan reviewet det her kamera. Jeg vil ikke sige reviewet, jeg har i hvert fald testet af. Dengang jeg skulle på mine arbejdsoptagelser. Den arbejdsstilling, jeg snakkede om, den kan jeg jo godt snakke om. Det er jo egentlig bare fordi, at jeg er blevet PlayStation Danmark-vært. Altså vært for PlayStation YouTube-kanal. Og det er sådan min nye arbejdsstilling, eller hvad man siger, arbejdsrolle. Og det er mega nice, det er virkelig fedt. Og ja, det er sammen med Johnny Gade, men der har jeg simpelthen taget det her kamera med til København. Og lavet sådan lidt behind the scenes, nogle optagelser. Jeg tror ikke, jeg må smide det ud endnu, desværre. Det kommer måske først i det nye år. Jamen, vi er på vej hjem til Jylland nu. Vi har set en traktor, og vi har set et uheld og sne og alt muligt. Og kørt en omvej. Kørt en omvej også. Misset en afkørsel, eller hvad det er. Nej, en tilkørsel. Ja, vi er hjemme om en lille times tid. Hjemme med mine forældre. Ikke, det vil være dumt at vide om nu i hvert fald.
Ui, så er det food. Der er en lasse sild også. Der er ingen snaps. Der er også nogen, der ikke kan vente, hva'? Jeg er sulten. Man sidder lige og undersøger noget med, med mad. Med aftensmad? Måske. Åh. Skal du have sådan en? Nå, det er jo ingen juleøl. Det er det sgu da. Det er en uløl. Det... Nå, hvad? Hvorfor hedder den det? Fordi jordet er blevet væk. Skal vi tjekke, om du er blevet for gammel? Nej, nej, det er jo mere af den duft der. Hvad synes du om mit kamera, far? Eller mænd og mig's kamera? Ja, det ser fint ud. Det er smart. Og hvis jeg vil gå væk fra dig, så kigger den stadig på dig. Og herhenne. Hvidvinkel-lens. Det er sådan nogen, der ikke kan vende på os andre, hva'? Yeah. Wow, wow, wow. Vil du have noget? Hvad vil du? Ja, det så fik vi vist lidt noget brun sovs alligevel i dag, hva'? Blokker du til jul, egentlig? Vil du gerne have, at jeg blokker til jul? Jeg er ligeglad. Inderst inden. Inderst inden hvad? Hvad vil du så have? Det går det ikke. Jeg er lige gang med at lave havregrød, og som I kan se, lige om 2 sekunder, 3, 2, 1 nu. Okay, det var 3, sorry. Men jeg har også hævet kaffe. Og nu, noget, som jeg gerne vil vise jer faktisk, det er det her. Et skab. Okay. Men herinde, der er der noget meget sjovt, som jeg har købt. Det er sådan en kasse med sådan nogle små minimælke. Jeg vil overveje, hvor lidt der er. Det var helt fyldt op på et tidspunkt. Det var faktisk fordi, dengang at Leica, hun blev født, eller i hvert fald natten til, der drak jeg så mange kaffer på hospitalet, og der var de her, og så var jeg bare sådan, wow, det er egentlig smart. For jeg synes, det her er den perfekte mængde mælk. Men som sagt, så er jeg ellers lige i gang med at lave noget havregrød. Og i dag, så er det den 4. december. Tiden, den går så hurtigt, det er helt vildt. 9 dage til min fødselsdag. Og i går, der var vi simpelthen henne ved mine forældre. Men jeg fik ikke filmet så meget, så det var også en af de sådan første gange, hvor vi sådan rigtig var ude med Leica. Så jeg tog bare lige kameraet med, bare lige for at lave et par klip. Det er virkelig, virkelig blevet en anden dag lige nu. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg sidst filmede faktisk, for at være helt ærlig. Og jeg kan ikke engang huske, hvor mange dage det er siden. Men det er i hvert fald en helt ny dag, som I kan se, så der er aften. Eller det kunne i princippet også godt være morgen. Hen til byen for faktisk at mødes med 2 gange Tobias. Jeg har faktisk lidt travlt, men jeg skynder mig fra nu af. Okay, fra nu af. Jeg skynder mig da. Og der er rigtig kommet julelys op. Det bliver spændende at se, hvordan det ser ud ind i byen faktisk, med alt det lys der. Men i år, der er fandme også lidt mere julestemning, end jeg faktisk plejer at være. Men jeg tror også, det er på grund af Leica faktisk. Vi har også været ude og hente juletræ. Ja, men det har jeg faktisk ikke rigtig filmet, tror jeg. Men jeg ved i hvert fald, at Amanda, hun har filmet det. Og den video er allerede ude nu, så der kan I bare hoppe ind og se den, hvis I godt kunne tænke jer at se det. Og apropos julestemning, så kan I se her. Sneen den er altså på vej væk. Det er fandme ærgerligt, mand. Altså, jeg synes fandme, det er hyggeligt, når der er sne i december. For også, jeg har sagt i 50.000 vits. Men ja, prøv at se. Nu har der selvfølgelig også været rimelig mange plusgrader de sidste par dage. Men da vi var hjemme med forældre, der var der nærmest ikke noget sne i forhold til Odense den dag. Men der, altså, der er stadigvæk meget på se. Det er i hvert fald god snibboldsne lige nu, der. Man kan jo godt starte med 2, og så vende her bestille dessert, hvis man kan spise. Jeg kan aldrig spise dessert. Men så kan du få min dessert. Så har du 2 dessert. Jeg kan ikke spise min ene dessert. Jo, det har han lige sagt, han godt kan. Han har lige sagt, han godt kunne spise mere end en dessert. Jeg kan ikke spise mere end. Jeg har lige hørt dig sige, at du godt kunne spise 3 desserter. Hold nu op. Tror du, man kan bestille desserten hvid chokolade uden hvid? Prøv. Nå, men jeg er kommet ind i restauranten sammen med 2 gange Tobias. Hvordan har I det egentlig med, at I begge to hedder det samme? Det er jo et problem jo. Fordi jeg bliver kaldt for Møller, og det gider jeg ikke mere. Nu er jeg flyttet til Odense, så nu vil jeg gerne have en ny hverdag. Jeg gider ikke blive kaldt Møller mere. Nej, så nu bliver jeg kaldt Møller? Nej, du bliver kaldt Mælk. Det er mælk, og det er meget sjovt, det fandt jeg ud af, at I kalder ham mælk. Det er fordi han ligner en mælk. Det er slet ikke fordi han har lavet en sang, der hedder noget med mælk. Nej, er det derfor? Ja, det er fordi du ligner en mælk. Jeg tror du på grund af sangen. Nej, det er sådan skummet mælk. Jeg har ikke turde sige det, fordi jeg var bange for, at det var sådan lidt mærkeligt. Ja, jeg gør. Jo. Men han ligner virkelig meget mælk. Men det er også kun fordi, jeg har kun kendt ham i sådan 3 uger. Så synes, det er sådan lidt underligt at kalde ham mælk. Det er sådan lidt, ej, jeg har set din video siden jeg var lille dreng. Jeg plejer at kalde dig gut. Det skal du gøre med. Nej, du kom til at optage, mens du havde spist. Nej. Nej, smager godt. Har du prøvet at dyppe pomfritter på McDonald's ned i din is? Eller milkshake? Nej. Det smager sindssygt godt. Det er saltet. Ja, skal du så ikke prøve at gøre det med det der? Nej. Der er sådan en halv fry der. Det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke. Det er ulækkert. Nej, kom nu. God, faktisk. Jeg har sådan noget andet, du skal prøve. Ser jeg god ud til at filme lige nu? Du ser sådan lidt presset. Hvorfor? Bare sådan den måde, du står på. Ja, hvad står sådan her? Jamen, hvorfor? Prøv at se. Prøv at se, han står sådan her. Sådan ser jeg ud.
Der er rigtig mange, der snakker omkring IKEA-teste med deres kærester og sådan noget. Men jeg synes jo, det her, det er den rigtige IKEA-test. Og skulle IKEA med en lille one. I don't like. Hun er lavet ved at vågne. Det er hyggeligt, hva' smukke? Ja, der er faktisk ikke så mange, som jeg tror. Nej. Se, det var den her, vi kom ind efter. Ja, jeg ved det ikke. Der er også de andre her. Vi skal bruge det til vores lille minikontor. Jeg vil jeg filme to steder fra jer. Okay, vi... Vi fandt, hvad vi ville have, tror vi. Vi går med et sats, men det er billigere. Og hvad mere smuk? Jeg ved ikke, hvad du vil sige. Pænere. Pænere? Nej, det er det ikke. Måske mere simpelt. Ah. Vi... What? Den skal man have, skal hun ikke? Nej. Skal hun? Hvorfor? Det kan du godt. Hell yeah! Ved med den. Oh, er det en lille hånd, der lige bevæger sig lidt? Hun kan også bare få sådan en kæmpe haj, eller en golden retriever. Ej, den ser lidt... Så kan jeg faktisk bedre lide den grønne. Den anden har hun allerede. Ja. Når jeg ser dem her, så minder hun dem alle sammen, dengang mig og Mathieu vi flyttede sammen. Det var to bare det første og det bedste. De er virkelig dårlige. Men den fik the job done. Den var tungere end forventet, den her. De er sikkert gode nok, dem her. Jeg faktisk godt bruge et der kunne være i ovnen. Det kunne være ret nice. Det er helt sørgeligt at se sådan en kontrast her med dem her. Til bare at kigge herude. Øv. Smuk. Prøv lige komme. 1-10 på, at vi skal have den her i sofaen. Er du klar? Okay. 3, 2, 1, 6. 10. Der var du heldig. Det her, vi er nede ved motterne her. Det her, det er... Åh, jeg får sådan en hel kuldegysning. Din tur. Jeg vil gerne have. Jeg kan lige se din reaktion på det. Lækkert. Den her, 1-10. Den grimnes. Du skal have den. Og du betaler den, hvis det er. Okay, 1-5. 3-5. 3-2-1-3. Nøj. Åh, jeg vil jo falde over. Vi kan godt få sådan en. Nej. Den er også meget pæn. Det der, det er sådan lidt for... Ja, er lige bling nok. For meget. Det er sådan lidt mere chill. Det er 30x40, det er til billedet af hende. Ja. Well, well, well. Look what the... Cat drag den. Er det ikke sådan? The cat drag this one in. Den er jo lige her. Se, det er den her, vi faktisk fandt, som vi gerne vil have. Hell yeah, billigt. Det må være den her, der ligger her. Vi kan også bare gætte. Nej. Den er sgu lige her, du. Åh, den fylder kun det her. Skal vi tage den, eller? Ja. Okay, jeg tager den nu. Åh, den er tung. Good to go. Okay, den er lidt mærkeligt sat ind. Skal jeg ikke lige prøve at fikse den? Hvad? Jeg har stadigvæk 10'eren i min jakke. Hvad skal der ske nu, Smuk? Vi skal bilkære. Det gik fandme godt. Det er virkelig, altså hun er faktisk nem nok at have ude og handle med og sådan noget. Fast. This one. Anden søndag advent. Nå ja, det er anden søndag advent. Og vi har faktisk ikke engang åbnet pakkerne fra mine forældre endnu. Vi har, som I også har set i den her video, så der er faktisk allerede gået en uge siden vi filmede. Og tiden den flyver altså bare afsted. Og vi skal afsted. Vi fik lige sygt nøje, hvor den ikke gad tænde. Men det gjorde den heldigvis. Jeg synes, frygten, det er bare bak ind i et eller andet. Så nøj. Men ja, som sagt, så flyver tiden seriøst bare afsted. Altså, det er vildt, at, hvad hedder det, Leica, hun er. 6 uger og 2 dage nu, når vi i hvert fald optager det her. Det er sindssygt godt, Smukke. Jo. Og vi har også brugt tiden på ligesom at få et setup kørende til vores fælles kanal. Fordi at, vi vil gerne gøre det lidt nemmere at kunne optage, og sådan lidt mere, bare nemmere egentlig. Det er egentlig formålet med det hele. Det har jeg så også lige brugt hele dagen i går på ligesom at få den computer til at fungere, for den fattede ikke noget. Så ja, det er lige nørdet nok. Også for mig. Jeg kunne ikke overskue at bøvle med sådan noget. Jeg vil bare gerne have, at det skal virke. Som sagt, nu kører vi simpelthen i Bilka for tredje gang. Men ja, jeg elsker at sige men ja, og i princippet, og I skal ikke lade være. Jeg elsker de ord. Meget fyldeord. Jeg tror, hele min vocabulary, det er nok bare 80% fyldeord og 20% volapyk og 20% sætninger. Og udover det, ikke også? Ja. 15% engelsk. Og 15% engelsk, det er 10. Rigtigt. Ja, så der er kun 5% dansk eller sådan noget tilbage. Bilk. Er du glad, Smuk? Og jeg har mistet min vindhætte, så jeg håber virkelig ikke, det blæser for meget ind på det. Jeg ved faktisk ikke, hvor den er. Jeg burde lige have ryddet op på kontoret derhjemme. Er du klar, Smuk? Ja, du stjæler min. Ja, jeg låner din, men nu filmer du jo også, jo. Det her, det er fandme memories, du. Ligner faktisk en, jeg havde det der. Okay. Shit, man, det er fandme også om, at hele Odense er i Bilka i dag. Eller i hvert fald det halve. Det ligner i hvert fald noget, vi kan bruge til noget, det her, hva', Smuk? Der! Det er der! Yay! Er det ikke bare sådan en her-agtig? Der er 4 gange 2. Er det sådan noget, eller hvad? Du skal bare kunne hænge noget på. Ja. Nej, får lige se, hvem der er vågen. Hej! Little Loic. Ja, hun er stadigvæk træt, hva'? Så pauser vi lige her, du. Og så går vi lige herhen, fordi I prøver lige at se. Jeg er blevet færdig med... Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke falder ned ad trappen her, men... Hell yeah. Og prøv at se her.
Den kan fandme også åben, du. Nice. Til gengæld så har jeg mistet den her. Jeg ved sgu ikke, hvor blød af. Okay, det er faktisk blevet et par dage efter igen. Jeg ved ikke, hvorfor det er sådan en ting, der bliver ved med at ske i PT. Men tiden den flyver simpelthen bare, som sagt, virkelig, virkelig bare afsted. Især når vi har hende her. Little like you. Og prøv lige at se, hvad Amanda hun simpelthen har fået styr på. I hendes vlog, der hentede vi simpelthen det her juletræ. Men nu er der simpelthen kommet pynt på. Og prøv at se den her. Var det ikke en, du fik af min mor eller mine forældre sidste år? Cute. Jeg har i hvert fald fået den, men jeg ved ikke, om det er lige var sidste år. Det tror jeg var. Ja, men det er i hvert fald nice. Det var fandme endelig rart at få det her overstået. Så det bliver lidt mere julehygge af det. Og så har vi faktisk også lige på Amandas vlog sat dem her op. Og det er et billede af Leica, og da Amanda hun var gravid. Og det er sådan meget... Kæmpe højkommet. Det er bare meget sådan, du ved. Det er sjovt at have sådan... Ja. Det er en type at have. Ja, det er det lidt. Det er i hvert fald meget pænt. Og det er altid lidt sjovt at have et billede af Leica. Altså, jeg er virkelig glad for lige nu, at jeg ikke har sagt, at jeg daily vlogger i december måned, for det vil jeg slet ikke kunne overhovedet. Især også, fordi man lige skal vende sig lidt til ligesom at have et barn over det december. Jeg er i hvert fald glad for, at vi tager det lidt mere stille og roligt her i julen. Det her, det var den anden adventsgave til Leica, fordi at det i går var faktisk advent, men bare rolig, jeg har ikke åbnet min endnu. Og det her, det var Amandas et gavekort til Plantorama. Og... Skal I prøve at se her, fordi der ligger min. Jeg glæder mig sygt meget til at se, hvad det er, for den er faktisk rimelig sådan, den er rimelig heavy. Og som I kan se herhenne, det er den forkerte vej, sorry. Som I kan se herhenne, så er vi i gang med at få det her computer setup kørende til vores fælles kanal. Og det har jeg bøvlet med i 2-3 dage nu. Og som I kan se, så er der ikke nogen computer nogen steder, fordi at den har jeg simpelthen sat til reparation. Det er mega nederen. Godmorgen alle sammen. I dag er det jo den 13. december, og til dem, der har fulgt med i mange år, eller bare generelt ved det, så ved I, at det er min fødselsdag. I dag, der bliver jeg simpelthen 37, og det passer ikke. Ja, skal lige have den her. Nå, jeg skal lige have ryddet lidt op her, kan jeg se. Men ja, jeg har fødselsdag i dag, og jeg bliver simpelthen 28 år gammel. Det er sindssygt. I forhold til, at jeg startede med at lave YouTube-videoer, da jeg var bare 11. Okay, det er så meget over halvdelen af mit liv, jeg har lavet videoer. Det er rimelig kogt at tænke på. I dag skal jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad der skal ske i dag. I dag skal vi bare chille lidt. Du må på, hvad Leica har lyst til i hvert fald. Fordi det er hende, der styrer vores dag normalt. Bliver overvejet, hvad jeg har købt her. Sådan proteinpulver. Det er fordi, jeg gerne vil til at putte lidt mere protein i vores havregrød om morgenen. Men inden jeg sådan bliver helt færdig med oprydningen, så lad os lige se, hvad der var i den anden adventspakke. Nu kan jeg ikke rigtig gå hen og hente den, før I følger efter mig. Lad være. Okay, det er det nøje. Okay, du kan simpelthen... Okay, sygt nøje. Lad os se, hvad der er i anden adventspakke. Man ved simpelthen, når den er pakket ind i sådan noget her, så er det fordi, det er noget, der kan gå i stykker. What? Hvad er det? Ej, hvad er det? Wow! Og det var en irriterende lyd. Ej, hvor sindssygt dyrkeren. Det er Chili Claus ting. Det er sådan noget spice... What? Det er for sindssygt det her jo. Det er sådan noget krydderi, prøv at se. Det er den ene. Jeg elsker jo, altså sådan, jeg er en sucker for Chili Claus produkter. Altså, det er jeg virkelig. Jeg har faktisk lavet nogle optagelser med ham en gang, men de er ikke kommet ud. Men jeg har bevis på det, fordi prøv at se det her billede. Der har jeg lige spist en chili med ham. Jeg ved faktisk ikke engang, hvorfor de der optagelser aldrig kom ud, men... Nå, sådan det. With dill, carrot and jalapeno. Så er der sådan en fisk på. Det kan godt være, at man skulle have det op på en salmon. Okay, jeg står lige ude på toilettet lige nu og skal til at tage mit tøj af, fordi der er noget, jeg lige skal tjekke. Fordi at jeg ved godt, jeg har snakket om det sygt mange gange, men jeg er i gang med sådan at tæve mig. Men det er simpelthen igen. Den her gang, der er det gået bedre end alle andre gange, fordi at dengang jeg lavede mit cykelvideo, der kom jeg ned på 84,1 eller andet. Eller så var det 84 lige ude. Det var i hvert fald nede på 84. Og den her gang, der er jeg så kommet længere ned, fordi at jeg kom jo helt op efter den video, og så varede jeg seriøst højst, jeg nogensinde har varet, hvilket var 95 kilo. Og nu vil jeg egentlig bare lige gerne se, hvor meget jeg lige vejer nu. Jeg har kun sokker på og underhaks. Okay, vi er klar alle sammen. Okay. Det er jeg sgu rimelig godt tilfreds med. Prøv at se, hvor mega sørgeligt det her er herinde. Den her kasse med minimælk, jeg har i. Der er kun én tilbage. En lille sølle en. Jeg tror, at det der med at blive 28, det er ikke... Altså, det er sådan... Man føler sig lidt ældre og lidt... man føler sig sgu lidt gammel på en eller anden måde. Men jeg tror først, jeg begynder at få sådan ordentlig nøjeren på, når jeg bliver 30. Men samtidig så det der med ligesom at blive ældre. Jeg er jo i princippet sygt tæt på 30. På en måde, så skræmmer det mig ikke lige så meget mere, som det gjorde førhen. Og jeg tror simpelthen, at det er kun fordi, vi har fået Leica. Fordi nu føler jeg sådan lidt, at det er ikke noget pres til alle dem, der sidder og ikke har fået børn endnu, men nu føler jeg lidt, at det var det sådan, good. Så har jeg det mindste én baby, kan man sige.
indtil videre. Jeg har kun dårlige kaffer tilbage. Så er det det. Men apropos det der med at tage sig og sådan noget. Jeg ved godt, det er langt og langt siden, vi har snakket om det, føler jeg lidt lige nu. Eller det er det aldrig på min kanal, det er næsten hver video. Men prøv at se, den her, ikke? Den kan jeg bare passe. Den sad så stram på mig før, og nu er den næsten sådan lidt løs i det. Fandme lækkert, for nu kan jeg faktisk bruge alt mit gamle tøj. Så hvis det ser ud til, at jeg ikke har skiftet tøj i mange år, så er det i princippet, fordi det er rigtigt, men så er det fordi, jeg faktisk kan passe det igen. Og det er dejligt. Først den ene. Og så skal vi have en stor, stor kop. Så tænkte på, at dengang sin kaffemaskine, det var så stor del af, hvad hedder det, min julekalender. Alle de andre år. Og nu har den bare en cameo. Og nu ringer Rot. I dag er det Jans fødselsdag. Det var ikke over, Rot. Nej, det var det ikke. Jo. Frikst, det var det ikke. Tak, Rot. Ja, selv tak. Du kan tak til Tivo for min mom, jo. Er det, sagde han det nu da? Ja, vi skrev det i gruppen. Nej, hej Loiku. Har du fået en ny kluns på? Er det fødselsdags kluns, Loiku? Yeah. Nej, hvor du sød, Loiku. Er du klar? Ja. Ej, er det den, hun er på? Man kan ikke rigtig se det. Loika Kulenbach. Er du dripped out? Med sløjfer på er det hele. Så er du bare klar til fødselsdagsfest. Som vi kan se her, så er der en masse gaver. Loika, hun prøver at falde lidt til ro, så derfor kan vi lige udnytte situationen. Og så faktisk åbne et par gaver til mig. Hvad skal jeg starte med, Smuk? Det kan godt starte med den for Leica. Ja, der står til far fra Leica. Det er jo grimt at pakke den. Ja, den er altså ikke. Det kunne du godt gøre bedre, Lorik. Nej, hvad er det? Nej, Leica, tak. Jamen, det er jo en ny hat, en ny kasket. Se, det er lige præcis det, jeg faktisk har ønsket mig. Tak, Leica. Det var det, hun vidste. Det har du været god til at hente. Det er, når man lige ikke kan magte at sætte hår og sådan noget, så er det meget lækkert med en lille hat. Nå, det var da en god gave. Er det her for dig, så? Det er godt kældig. Hvad må hun have fundet på? Det ville jo ikke have nogle gaver i år, for... Nej, jeg sagde faktisk til Amanda, at hun ikke skulle købe nogen, fordi at jeg gad ikke have nogen, faktisk. Nej, du er sådan, jeg behøver ikke gaver i år. Ja. Mega type at sige. Ja, lige nu er jeg jo i princippet glad nok for det. Ja, det kan jeg da mærke. Ej, hvad er det? Den er også mega fed. Ej, sindssygt. Den er sgu da mega fed. Den hænger lige fast her. Med sådan en japansk design, det kan jeg jo godt lide. Ej, tak til Mugu. Spændende. Og der er da en tilbage. Gætter på, at det er også noget tøj. Mugu! Hvad er det? Nej! Det er dem her, jeg godt kan lide jo. Jeg elsker jo dem her, eller de her designs, eller hvad man siger. Ej, det kan jeg godt lide. Fedt, Mugu. Tusind tak. Se, jeg har min nye hat på for Leica med usen, men vi er simpelthen på vej ned til Storms pakkehus lige nu, for lige at se, hvad der vil ske. Vi ved ikke helt, om vi bare lige vil have noget drik eller noget at spise, eller bare lige gå igennem det, bare lige for at se et eller andet julet. Derinde. Og hun er bare gået kold. Så det er faktisk første gang, vi skal have en med sådan rigtigt ud, for ligesom at få en bid mad og alt det der, men det skal nok være fint. Hvis det er, at vi skal have noget mad, jeg ved det ikke endnu. Der er i hvert fald juletræ rundt omkring på lidt pynt her. Ja. Og god jul, ja. Hvad fanden er det her for noget? Og det er sgu da mega chilleren. Ingen rygning, og det er jo godt. Jeg må ikke ryge. Ja, det her det ser sgu da hyggeligt ud. Her kunne man da godt sidde, hvis det endelig var. Nå, jeg ved ikke helt, om vi kommer til at være herinde, eller vi bare lige skal ind og kigge lidt. Jeg tror, vi bare lige skal ind og kigge lidt. Ja, hvad er for en julemand deroppe? Nå, vi endte faktisk med at sige... Eller ved at droppe Storms totalt. Så nu går vi ind i byen og hygger lidt. Det er lige med at nyde det, mens der ikke er så travlt. Og så tror jeg, vi skal kigge på nogle julegaver. Eller i hvert fald lige se, hvad der er rundt omkring og få lidt inspiration. Det er nok heller ikke lige alt, der kommer til at blive filmet der. Hvis nu man finder et eller andet jo. Og den her, den tror jeg, vi køber til Frederik. Sådan en lyserød en her, den tror jeg, han bliver glad for. Eller den her. Ja, den må han sgu gerne få. Nej, jeg tror måske hellere, han skulle have noget herindefra. Det vil lige passe ham. Det er selvfølgelig for sjov. Men mindre han er til det, så skal han bare give den gas. Hello there. Åh, hvad var det for en nøj lyd? Ja, det er ikke særlig godt, at det... Ej, åh, det er ikke rart. Den stoppede mærkeligt. Vi har kigget lidt rundt omkring, og vi fandt et eller andet i hvert fald, men vi ville ikke købe det herinde. Men nu skal vi til at kigge på en anden ting, som vi måske meget gerne vil købe, hvis det er. Ej, der kan man nok ikke være i den der. Ej, hvad sød. Coloring book. Den er meget cute, den her, hva'? Hvis det var. Meget rød. Meget rød, ja, men det er jo juleoutfit. Der er sådan noget hueværk der. Og cherry. Meget cute også. Der er sgu da familierum der. Men ja, vi havde faktisk tænkt os, at vi godt kunne tænke os en lille hue til Lorik. Ej, hvad? Det er lige før, den ville være god. Så ser I sådan nogle kæks. What up, brother? Det er altså, så stor er den altså ikke. Nej. Og så binder man den rundt om. Sådan en her. Jeg synes, de er så sjove, dem der.
Ej. Vi prøver at se, om vi kan finde en i hendes størrelse. Ja. Ej, der er en med ører dernede. Ej. Hold da op, den dyr. God dag, jo. Det kan godt være, at vi skal have sådan en alligevel så. Men de er virkelig cute, de her nede. Oh yeah. Kunne du tænke dig den? Så er der sgu få den favoritter, du. Jeg står bare lige og rocker hende lidt her. Det skal vi lige finde ud af. Jeg synes... Okay, kaninen. Kaninen. Ja. Så like her mig begge fået ny hat. I dag. Hun ringer min telefon. Det er nok nogen, der vil ønske mig tillykke med fødselsdagen. Ja, det er din mor. Nå, så er det nok. Jeg tager den lige. What? Det der ser for sindssygt ud. Det der ser lidt fæsendt ud til gengæld. Den er der nærmest hver år, den her, tror jeg. Det var sejt. Var det ikke sejt? Det var mega sejt. Tak. Har du zoomet helt ind på nu? Nej. Vi vil lige se, hvad det er for noget. Yeah. The Fudge Factory. Mango og yoghurt. Bubblegum nougat. Ej. Det ser for sindssygt ud. Åh, pistachetrøffel. Så jeg bliver nødt til at prøve det her. Wow, det ser sindssygt ud. Ja, for kæft. Og raspberry, og hvad står der? Ostefæn. Men det ser lækkert ud, hva'? Ja, det rører mig ikke, det her. Jeg ved i hvert fald, jeg skal hen og prøve det derhenne. Altså, jeg vil da lige vælge sådan en klassisk en. Ja. Men den har man bare smagt sådan lidt af. Jeg vil gerne smage en. Okay, så prøver vi den. Licorice fudge. Øj, det ser godt ud. Okay, hvad så siger du så, Smukke? Vi gjorde det. Seriøst, jeg tror det her, det er alt for froderen. Det virkede virkelig, virkelig sukkeragtigt, men prøv at høre her. Jeg har fødselsdag. Jeg bliver 28. Så er det okay. Er det ikke rigtigt? Jo. Vi er lige taget next step. Vi skal ind og handle til aftensmad. Og måske noget frokost. Vi skal jo lige hygge os lidt, jo. Og vi kommer også til at gøre noget andet. Ikke så godt faktisk, fordi prøv at se hernede. Blandcellesnik. Så bliver der lige skiftet ble, var Leiku. Ja, du er så god. Og den her, den er seriøst mega god. Bare der bullet hedder den. Men ja, det er i hvert fald lige den lille station her, kan man sige. Der er godt nok stadigvæk gang i juletræet, heldigvis. Den er godt nok. Den er lidt skæv, den her. Men det går nok. Vi har tænkt os at bare lave sådan en mini tapashygge. Og så har jeg lige fået et lille glas rødvin her. Vi har i hvert fald lidt kød her. Lidt ost og sådan noget. Så det skal nok blive rigtig hyggeligt. Det er simpelthen blevet tid til... Eat the fudge. Som I kan se, så har jeg smidt de her fudges ned på det her skærbræt. Og jeg tænker lidt, at vi skal prøve at smage dem alle sammen. Jeg ved allerede, at Manda, hun hader pistache. Hun hader lakrids. Hun hader bubblegum smag i sådan noget. Vil du også have, at jeg skal smage lakrids? Du skal smage alt. Og det, som Manda, hun har her, det er en minigris. Vi har købt en minigris, da vi kom hjem. Ja. Det er egentlig bare Leica, der ligger der noget hyggeligt, okay? Men skal vi smage det her? Vi skal lige have en til at sove. Ja, vi skal lige have en til at sove. Det her, det er den helt normale vanilje ting. Jeg fik en stor trykke hos dig. Det er en mærkelig konsistens. Kan det vokse i munden? Vil du ikke have det? Okay, det kan du ikke lide i hvert fald. Jeg synes faktisk, det er meget bedre. Der er meget sukker i, tror jeg. Jeg tror, det er derfor. Ja, jeg kan ikke så godt lide alt for søde ting. Jeg tror, den er mango og yoghurt på. Så prøver vi den. Altså, jeg tror, konsistensen er, den er meget sådan sukkeragtig. Jeg tror, det er det, der er gået galt. Det er okay. Jeg synes, det er altså, meget sart. Med for søde ting. Det er som at spise en sukkerknald. Okay, hvad skal vi prøve nu? Vi får den der kris ud af vejen. Vil du gerne have den krisen ud af vejen? Okay, den er god. Den er prøveren. Jeg kunne bedre lide den der i hjørnet. Min er det, og du hader der kris. Men er det ikke rigtigt? Nå, den er ikke så sød. Prøv at bubblegum. Jeg tror, den er sygt mærkelig. 3, 2, 1. Nå. Ej, hvor er det ulækkert. Okay, det smager godt. Nu smager det godt. Bare at man sidder og smager det her, ikke? Det er ulækkert. Det er for meget. Du får se, hvor meget den svider, den her. Den svider virkelig helt vildt. Ja. Er den kan jeg ikke lide. Af med den. Okay, den her, den håber jeg virkelig på er god. Den skal man altså lige have en stor stykke af. Ikke mig. Amen. Jeg tror, at det her det nok skal være nogen. Men det er ikke mig. Wow, jeg blev ved at tage kameraet. Planen er simpelthen, at efter vi har spist det her fudge, vi har lige set den her faktisk. Albert mod stjernerne. Den var rigtig god. Og vi har bare tænkt os at lade være med at spise den der aftensmad, fordi at efter det der mad, vi spiste før... Hvad smiler du af, eller ikke? Hvad smiler du af? Efter vores tapas er vi bare begge to mega mætte stadigvæk. Så ja, jeg vil egentlig bare afslutte videoen her. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i næste video. Hej hej.